Hvad hedder du? Jeg hedder Cecilie Rubin. Jeg er fra Esbjerg HTX, og vi er her med et projekt. Hvad er det for et projekt, I har med her i dag? Det er en udvidelse af LifeStraw. LifeStraw, det er en sugerør, hvor i der er et filter, som renser vand. Så vi har så udvidet sådan, så man kan gå ned til vandet og pumpe igennem, i stedet for at suge det direkte ind i munden, og så kan man tage vandet med hjem til en familie, man eventuelt har derhjemme. Er det noget, I tænker, I har markedsført det her? Ja, vi har tænkt lidt over det. Det er ikke noget, vi sådan er kommet videre med endnu, da vi stadigvæk lidt i gang med projektet derhjemme. Men vi har tænkt lidt på at skulle snakke med nogen, der allerede har nogle donationssager, eller hvad man siger, om de måske kunne være interesseret i at have det her til at donere til, så de kan få den ned til Afrika eller Asien. Og hvordan er I kommet på ideen til det her? Gruppen snakkede lidt om, hvad vi sådan kunne finde på at skulle lave, som der skulle hjælpe nogle mennesker, der har brug for hjælp. Og så tænkte vi, at Afrika det er et rimelig stort emne, med for eksempel både mad og vand, og så sender man en flaske ned til dem, som de kan få. Men hvorfor ikke lære dem selv, give dem noget, så de selv kan rense vandet, i stedet for at vi skal blive ved med at sende ned, tænkte vi. Og så kom vi lidt på ideen. Vi har haft en masse idéer om en cykel eller noget, men det skal være en meget simpel idé, som de ikke bare sælger videre. Fordi de har det med at sælge ting videre, så de kan få penge også. Så det skal være noget, de kan beholde, og som ikke har så stor værdi, så de vil fortsætte med at rense deres vand. Ja, som I kan se, så har vi lavet et filter. Og filteret den består af skumgummi, svamp, som tager de øverste sandkorn og ting og sager. Så kommer vi videre ned til noget jod, som renser for bakterier. Så har vi et andet filter, som så adskiller de to ad. Aktivt kulte fjerner joden fra, eller jodsmagen fra vandet, og så kommer det ud og er rent vand. Det filter, det har vi tænkt os at samle i en lille en slags ting, som vi kan skrue på her nede. Og så vil der være rent her i, uden at der vil sætte snavs, så det kun er filter, der skal skiftes en gang imellem. Filteret, det har et rør, og røret, det kan du sætte ned i en beholder, og beholderen den kan du tage over skulderen og tage med ind til familien.